Hej alle sammen, og velkommen til den nye serie, jeg besluttede mig for at lave i 2019. På grund af, at jeg besluttede mig for at lave en ny serie, eller grund til, hvorfor jeg besluttede mig for at lave en ny serie, jeg havde den serie kørende, som hedder Vejen til Elite. Og problemet var bare med den der, jeg nåede rent faktisk til Elite. Så jeg tænkte på, okay, lad mig lige køre serien ud, indtil kalenderåret er færdigt, fordi der er ingen grund til, at der er en ny serie før jul og nytår. Men den nye serie kommer til at ud hurtigt til Champion. Grunden til, at jeg kalder den hurtigt til champion, fordi der er én specialspiller, vi kommer til at bruge, og resten kommer til at være non-rare. Som Czech for eksempel, ham kommer jeg til at bruge. Jeg kommer også til at bruge Alexander Arnold. Jeg kommer også til at bruge for Lindelof og Carvajal. Jeg kommer ikke til at bruge Lovren. Nej. Ryan Bertrand. Og et rigtigt, han skal være CM, så vi hurtigt. Jeg bruger Aaron Moy, Torreira. Højmidt bruger jeg Bio Walcott, fordi han er hurtig. Venstremidt bruger jeg med Eliseo. Og op og offensiv midtbane bruger jeg selvfølgelig den Chelsea Ross Barkley. Og her har jeg grund til, hvorfor jeg kalder det hurtig champion. Op front bruger vi 95 Aubameyang fra Eftermom. Så han kommer til at være the main man, der kommer til at være med i den her serie til at bygge mit hold op. Hele vejen over til Foot Champions til særlig, eller til Division 1 og Foot Champions. Men lige hurtigt en ting, på grund af, og jeg siger allerede nu, hvorfor. På grund af, at EA, eller på grund af Foot Champions er lige i morgen. Det vil være meget dumt at sige, okay, jeg har i dag. Så det gælder faktisk fra på mandag, at jeg kan spille med det hold der. Det betyder, at i løbet af weekenden kommer jeg til at spille, men det kommer ikke til at være med i den serie. Så hvis I lige pludselig ser, hvad fanden der var Lukaku, hvor er Aubameyang hen, det er fordi, han er med i den der. Men inden vi fortsætter, jeg vil gerne åbne min Rivals Rewards. Det var derfor, jeg gerne vil starte serien i dag. Det var brugende igen ved at åbne min Rivals Rewards. Og jeg tager de der en tradable pakker, og det betyder ikke, at jeg putter dem ind i holdet. I skal bare vide. Det er bare nogle opgraderinger, hvor jeg siger, okay, det er noget, jeg godt kan bruge. Det er noget, jeg ikke kan bruge. Og vi kan stå der, okay. Det kan tage noget, der kommer senere hen. Men ja, vi får 2 15 pakker, 15 K-pakker, 2 35K, 2 55 K-pakker. Men vi starter med de 2 15 K-pakker. Og alle de der nogen. Det bliver en walkout! Come on! Den første pakke den nye serie, hvem bliver det? Det bliver ikke nogen inform, det kan være en god en. Prøsjensk. Den er bak. Okay, Naldo, så tager jeg. Efter jeg åbner min reward for både Foot Champions og fra Rival, som jeg gør lige nu, fortæller jeg om, hvad der er, der kommer til at ske. Jeg kan lige så godt se. Jeg tror, du er meget stærk på det, men ja, jeg tænker nok. Det var min første. Vi er til vores anden 15 K-pakke, kan det være noget værd? Nej, okay, det er det mere almindelige der. Jeg får en ombord af dem, jeg får en rare. Okay. Lad os se, vi har alle den her. Ikke dårligt. Nope. Jeg ringer ikke med nogen. Du går ringe på noget, faktisk. Og du... Ja, ingen af jer går for noget. Så I bliver alle tre quick solgt. Ved ind til vores 2 megapakker. Kan der være nogen gode i dem her? Okay, det bliver ikke nogen walkout. Kan der være en border? Det bliver en inform endda. Okay. Tyrkisk, hvor er med? Okay. Ynder, ikke dårligt. Ikke dårligt. Jeg er ikke rigtig med, at vi pakker ham. Hvor vil jeg slet? Altså på nærlige udenhåndhed, det kunne til at rive rigtig godt ud. Årh, det er en skam, jeg har allerede det der, det andet hold. Lad os se Elia, hvis du siger, den er tradable. Det er han ikke. Jeg tænkte, så kunne du heller ikke have tradable. Det bliver lige tilbage. Dejligt, så kviksætter jeg to. Vi ved til vores mikropakke nummer 2. Vi har fået til en inform, som jeg rent faktisk ikke har noget imod. Men han bliver ikke en walker, det havde heller ikke regnet med. Men kan det være en bruger? Nej, det kan det ikke. Frankrig, indgriber. Giro, okay. Ikke dårligt. Ja, du er ikke dårligt. Kig på siger. Budok har vi fået. Okay, rent faktisk for at være ærlig, hvis jeg får pakket nogle af de her spillere. Nå, det gør det ikke. Okay. Nej, jeg regner ikke med nogen af dem, går for noget. Det vil allerede sige nu, hvis jeg får pakket nogle spillere, som er en... Ja, det kan jeg efter. Lad os se, hvis vi slutter med de 250 kopakker. Den første er ikke nogen walkout. Men han bliver en god. Okay, wow! Inform Guacarella. Undskyld, jeg blev lige forstyrret der. Ja, jeg fik Inform Guacarella, og det er ikke dårligt.
Nej, I skal lige tilbage derop. I skal alle sammen tilbage op. Jeg vil gerne beholde jer alle sammen. Alt der kommer derover til. Lad os se videre til vores sidste 50 kopper. Okay, så nu har jeg fået en inform. Nej, okay, det havde jeg heller ikke regnet med. Men det bliver en porter. Spansk angriber. Ah, du, det er så okay. Det er ikke dårligt. Det er ikke det værste i hvert fald. Mariano, jeg har så meget, jeg allerede har pakket om. Yep. Det var ret frustrerende. Lad os se, har jeg egentlig fået min foodchain reward til nu? Okay, det har jeg ikke. Okay, inden vi fortsætter lige hurtigt, jeg vil gerne lige vil se, vi har fået pakket nogle af, eller mange nogle rare, jeg har pakket, som er Premier League. Lad os se. Cool Premier League. Perfekt. Så pakker 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Okay. Okay, helt os. Okay, det her bliver lidt interessant at se. Okay, der er ikke nogen, der er ikke flere. Grunden til, at jeg bruger det her untradeable, er fordi det er mere fair, i stedet for at jeg bruger check og alle dem her, som jeg selv har købt. Så, check på det i translisten. Jeg sælger ham ikke, fordi han kan være en profitable spiller. Christian Fuchs. Det her bliver ikke nemt, men det skal det ikke være for mig jo. Så Ryan Bertrand bliver solgt. Ward Prowse. Oh my god, det går fra hvad? For går fra 89 pace til 61 pace. Oh my god, det her bliver en meget besværlig ting for mig. Jajelka kommer for dig. Paris kan jeg rent faktisk ikke bruge. Han er på bænken. Kan du rent faktisk uendelig godt bruge den på bænken? Ja, det kommer jeg til at gøre. Lovren og Kale, Lovren kommer ikke til at bruge. Det dækkede jeg, det bruger jeg ikke. Jeg henter alle non-runs bag lige hurtigt, for jeg kan altid bruge dem som super sub. Lad os se, Gud, du kan ikke gå til World Cup, okay, jeg vil ikke have en check. Fordi det er noget, jeg gik efter for at lave noget profit. Og jeg er stadig ikke... Damn, min reward til at komme ud nu i Foot Champions. Lad mig se lige hurtigt. Hvor er nu resten af dem er? Uruj. Og jeg fortsætter bare. Come on. Oh shit, det er positionerne. Oh my god. Jeg hørte bare en lyd, jeg tænker, hvad er det for en lyd? Og så tænker jeg, vent lige. Lad os se. Der har vi dem. Sophie, Walcott og Bertrand. Vi har fået Borussia. Eller vent rent faktisk, nu vil jeg tænke over det. Walcott er en, som er gratis, så det er en, jeg kommer til at bruge. Så Warpros kommer til at være på bænken. Og lad os se, vores angriber. Super Sub, som jeg rent ikke mere kommer til at bruge, men... Og så Ryan Bertrand. Sådan der. Det kommer til at være vores hold. Og sådan kommer til at gå med opgraderingerne lige hurtigt. Så for eksempel med Aubameyang. Og jeg ser lige hurtigt. Jeg ville have brugt Hernandez eller noget andet, men jeg havde det som om, at Aubameyang ville være lidt bedre. Hvis Aubameyang scorer, lad os sige, et mål og får en rating af 1,0. Eller hvordan skal jeg bruge at forklare det? Hvis Aubameyang scorer et hat-trick, så er det en offensiv opgradering. Men det mener jeg, for offensiv midtbane fremad, offensiv midtbane, vestkant, højkant, det er de opgraderinger, jeg kan lave med Aubameyang, for jeg kan selvfølgelig ikke opgradere ham. Jeg kan ikke opgradere ham. Mest assist, på hver assist, vi starter med det her, og jeg kører ikke med okay, non-rare, inform og så team, fordi det tager for lang tid, så vi ser, hvad fuger det. Så jeg kører efter rating. Men det mener jeg for eksempel, at okay, lad os sige, at Aubameyang lavede Aubameyang lavede 2 mål et assist. Det betyder, at jeg kan opgradere ham med sin 80 rated non-rare, ham her til det, eller det højst rated non-rare, der kan. Og så når det er færdigt med det der, går jeg videre over til rare, og så opgraderer dem, indtil de ikke kan opgraderes med, og så går videre til informs. Har jeg ikke råd til dem, så beholder jeg bare indtil jeg har råd til dem. Og det samme med mit forsvar. Hvis jeg holder en clean sheet, betyder det, at målmænd automatisk får en opgradering. Og hvis Aubameyang, og det er en ny ting, jeg har fundet på lige hurtigt, hvis Aubameyang kommer til at takle lidt mere end 4 gange under en kamp, så kan jeg få lov til at opgradere forsvarsspillerne. En enkelt en af dem selvfølgelig. Lige ved den sidste ting, hvis Aubameyang får et hat-trick,
kan få lov til at opgradere hvem som helst, jeg gerne vil. For eksempel at, lad os sige, jeg vandt 3-0. Nej, undskyld, 4-1. Og jeg var sådan, okay, det er dejligt, jeg vandt, men målmanden kommer ikke til at blive opgraderet. Han kommer til at blive inkluderet i den opgradering, det skriver også i det der kommentarfeltet af. Hvis Aubameyang får en man of the match, er det det samme. Men, hvis det ikke går særlig godt, hvis jeg taber, betyder så, at en af mine spillere bliver downgraded. Så jeg ved godt, nogen af jer vil sige, åh, hvorfor starter du ikke alle sammen på 75? Fordi jeg bruger noget fart. Lad os være ærlig, det er Foot Champions, så... Nej, du bliver her. Så det er op nedgraderinger, pretty much. Og jeg ved ikke, at det er højere rating, men... Det er pace, der. Altså, det er 70-72, så går til 47-46. Det kommer til at være færdigt for mig. Især hvis jeg møder en Aguero-type, så er det bare sådan, okay, ja, jeg kommer ikke til at vinde den her. Så det betyder, at det kommer til at blive ved, indtil jeg begynder til at komme op igen. Så lad os se, hvordan I vil synes om det. Og jeg vil sige nu, at alle de her rare betyder bare, at... Okay, de rewards ikke kommer ud nu. Det betyder, at det kommer om en times tid eller noget. Alle de der pakker, jeg kommer til at få pakket her i løbet af de tider, jeg vil ikke bruge dem i opgraderingen, fordi ellers vil det være fornemt. For eksempel, her er mine rewards lige nu. Jeg pakkede Rare Zuma, jeg pakkede Rare Giro. Allerede det vil sige, okay, jeg kan nedgradere Giro til en offensiv midtbane. Boom, jeg har dem. Det er ikke særlig fair. Så... Og give mig sådan en lille smule udfordring. Jeg vil give mit hold så godt som muligt fart. Og udover det, inden jeg slutter af med det her og går videre til min Foot Champions Rewards. Jeg vil bare lige sige, at ingen spiller må være under 60 pace. Eller rent faktisk, jeg kommer til at købe nedgraderingerne selv. Fordi jeg gider ikke bruge Gary Kaylor til Chelka. Og Ward Pros. Fordi... Meget kan få mig til, men jeg har det som om, at hvis jeg bruger World Pros, jeg kommer til at blive udlagt. Hvorfor kunne ikke være centralt mit bane? hvad skal jeg lade prøve at forklare? Hvis jeg taber, så er det kun en af spillerne, der bliver nedkorteret. Det er ikke hele holdet. Det er den, der har den laveste vurdering. Hvis det er Aubameyang, så er den næst min. Vi vil ikke nedkortere ham. Det er ham, der skal være vores main man. Så ja, jeg kommer til... Og det gælder kun for rivals. Så de giver mig lyst til at sige, okay, lad mig gå og spille nogle rivals her i løbet af ugen. Få så meget rivals ind som muligt, og så ind til næste weekendliga. Fordi jeg har kun ind til næste weekendliga. Så jeg kan klare det. Så ja, jeg håber, at I nyder den her del. Jeg kommer ind tilbage med noget Foot Champions Rewards. Og så efter, jeg kommer ind med noget gameplay. Okay, så jeg har fået min Foot Champions Rewards. Så forhåbentlig får jeg noget godt i den her cool 1. What? What? Hvorfor fik jeg 4 kort? Okay, lad os se. Yay. Giv mig godt, nu er 4. Yes, Rashford! Sådan der, man. Rashford 84, det tager jeg. Med det samme, det er ikke dårligt. Rashford har jeg fået ikke dårligt. Den er det ikke noget godt, kan tage. Og... Rainbow's World Cup Peter, så ikke dårligt. Ikke lige foran det bedste, eller så er det en 10, når han er 83 rating, men... Jeg tror, jeg vil hellere tage World Cup Peters. Ikke dårligt rest for the World Cup Peters, det tager jeg. Jeg sagde jo, at de fleste af de spillere var jeg meget interesseret i, så jeg tænkte... De spillere var værd. Altså, jeg havde ikke rent... Jeg havde vidst, at jeg ikke var her, så... Men... Lad os så med vores liv til Kronparke. Det bliver ikke nogen workout, okay. Det er en skam. Det bliver en border trigger, okay. Kakawa. Men jeg ved, det er penge, som bare sådan... Okay, det kan ikke være nogen troll. Det kan kun være Kakawa, altså. Eller ham er Nakajima. I tog om herop, og resten den er bare til klubben, fordi hvorfor ikke? Okay, to til vores 2,65 k-pakker. Kan vi gå for noget godt? Den første er ikke en walkout. Det er lidt border. Italiensk, den er med. Giorgino, okay. Ikke dårligt at få jer Premier League-spiller, så det er ikke dårligt. Det er derfor, jeg ikke... Hector Pellegrinos og Tim Heason. Det er derfor, jeg ikke ville have brugt det der. Den her gang tjener alle kontrakterne, fordi der er flere den her. Og jeg kunne ikke... Den anden var sådan lidt... Ja, det er okay. Jeg får det derop, og resten kunne det have handlet. Ikke dårligt. Okay, så til den sidste pakke, inden vi begynder ind med noget gameplay. Kan det være noget godt? Nej, det bliver ikke en workout. Det er en skam. Det bliver ikke om... Wow.
Det er en forbavsende 55 K-pakke, det er. Billot til vores spidsspillere. Jeg vil ikke bare lige så kvikset hele pakken, men... Hvad man ud af det? Lad os se, vi har den her remetrid badge. Ej, det går ikke på noget, så der er ikke lige sådan. Jeg kan gå og lukke og tække på noget nu. Ikke rigtig, John, kan jeg godt komme. Lidt sådan der. Okay, så vi får 1100 coins ud af det her. Og jeg kommer ikke til at... Jeg er rigtig med at få solgt nogen, der spiller, men... Ellers det resten, det er ikke noget. Men ja, de der røde kort gælder for sådan nogle specielle ting. Det jeg putter jeg ind i beskrivelsen. Det kommer jeg til at gøre. Så her har vi mit hold på nu. Så lad os begynde med vores to kampe i den her episode. Men ja, rent faktisk inden jeg fortsætter. Jeg rent faktisk lige popper jeg lige ud ned. Jeg har tænkt over det, og jeg har besluttet mig for at sige, ved du hvad, jeg kommer til at lave det der opgradering, nedgradering ting. Så for nu af, hvis jeg får mig en helt rare hold, indtil jeg ikke kan opgradere længere. Og når jeg ikke kan opgradere længere, så bliver jeg ved med at spille, indtil jeg taber, bliver den nedgraderet. Og jeg bliver ved med at opgradere. Og fra nu af, eller fra næste uges rewards, og jeg må højst vælge én spiller, som er under 83. Og det jeg står der og tænker på lige hurtigt er, fordi at hvis jeg går efter rating, efter rating, efter rating, det vil tage mig en evighed, især fordi Gary Cale er her. Det er ikke fordi, på grund af, hvad Gary Cale. Velkommen Gary Cale, skyld. Og hvad var jeg sagde? Men det er mere på grund af, at jeg står lidt og tænker på, det holder godt. Det er okay. Og jeg vil gerne, at det skal være en udfordring, men jeg havde tænkt mig at tænke, hvad er pointen ved at få dem opgraderet op til rare? Og skal starte forfra igen, fordi til den tid, min serie kommer til at være færdig, vel? Jeg kommer ikke nå til at blive færdig, fordi så går op til opgraderinger, og så går ned igen, og så jeg kommer til at med måske... Jeg kommer til at få et fuldt 75 rated rare hold med Aubameyang. Så, det jeg kommer til at gøre, jeg kommer til at opgradere dem til rare spillere, men... Jeg vil lige lave en lille ting her, og det er rent faktisk... At det er at sige, alle dem der walkout sporters, det er dem jeg skal opgradere max til før informerne. Før det bliver de der almindelige border, og så før det bliver det de almindelige. Så pretty much jeg må vælge alle spillere, som er max 82 rating af rare. Og så bagefter det skal det være 82 til 85, og så bagefter det 86 opad, og så videre. Så bliver det bagefter informs. Så ja, jeg tænkte mig at lave en lille ændring på det der. Undskyld jeg sagde det der i starten med alt det der, men jeg tænkte på, hvad pointen ved at få dem alt sammen opgraderet ind til sidst, fordi jeg tænkte lige på det, og jeg så bare... Det er bare Premier League alene. Og jeg siger bare Premier League alene her. Jeg har Zuma her, jeg har Lovren. Jeg har Giroud, jeg har Martial, jeg har Inform Townsend. Forresten, det er noget, det egentlig jeg lige tænkte på hurtigt også. Det kommer til at være Special Court også. Det gælder det samme for Special Court. Så for eksempel at... Lad os for eksempel, jeg er nødt til Kyle Walker her, og det bliver opgraderet til en Inform. Det hedder ikke længere informs, det vil hedde special cards, og det samme gælder det samme med at det går rating opad ved special cards. Så for eksempel, Walker Pierce kommer til først, så kommer Trent Alexander-Arnold, så kommer Valencia, så kommer Aurier. For eksempel, hvis det var den rækkefølge. Og det er lige meget vigtigt, om det er et inform, Champions League, Team of the Year, Team of the Season. Det kommer til at gå efter ratings rækkefølge. Så jeg håber, I er lige så meget glade for det, som jeg er. Lige nu kan ingen af mine spillere, jo, mine spillere kan blive nedgraderet. De kan ikke graderes max i sølv, fordi jeg vil ikke have dem til at blive sådan helt prong, så bare sådan, okay, ja. Så jeg selv bliver træt af det. Men, det kommer til at være det hold. Og fra den her weekend af, jeg kører med mit almindelige hold. For den der vejen til lige, det er det hold, jeg kører med i den her weekend, fordi jeg synes, det var ret uretfærdigt at køre med det her hold derinde i weekend liga. Jeg møder hold, som er icons og alt det der. Hvis det ser mit hold, det kommer til at bare flække og grine. Så, jeg kommer ikke til at køre det hold med i weekend liga. Det kommer jeg til at lave en par stream om. Men, lad os begynde med vores første kamp. Jeg kommer til at skrive ned alle opgraderingerne, der kommer til at gælde på den her episode. Og jeg lever den sidste ting. Jeg må ikke opgradere den samme spiller to gange. Så for eksempel, hvis Aubameyang har scoret hat-trick i to kampe. Åh jo, det er rigtig godt til forskellige spillere. Jeg må ikke opgradere den samme spiller to gange. Så for eksempel, jeg må ikke opgradere ham til... Lad os sige Ross Barkley. Jeg må ikke opgradere ham til... Okay, det var en dårlig eksempel her. High-end rare. Okay, for eksempel, jeg må ikke opgradere vores CDM her. Jeg tilbyder to clean sheet. Jeg må ikke opgradere Torreira til Kouyaté, og så bagefter over til Fabinho. Fordi så bliver sådan lidt, okay, ja. Yeah. Så det skal være en til resten af holdet af rare og alt det. Så ja, det kommer til at være min challenge. Så jeg håber, I glæder det lige så meget, som jeg gør. Men lad os begynde med vores gameplay. Oh my god, okay. Jeg fortryder allerede, at starte den nye serie op.
Kan jeg godt gå tilbage til vejen til elite? Nej, det kan jeg ikke, fordi jeg har allerede fået elite. What the? Kappa selv! Okay, sorry, hvad Kappa selv gjorde, han gik bare tilbage. Åh, det her blev svært, end jeg havde regnet med. Oh my god. Hvorfor møder jeg så et stærkt hold i min første kamp den her episode, mand? Oh, come on, dommer, nej! Det er mit... Hvad dommer? Okay, min eneste spiller, der rent kan redde mig for rødt. Okay, den dommer skal virkelig tage sammen. Værsgo, så kan jeg få lov til at flække en anden en af dine spillere. Torreira får også et rødt kort, åbenbart. Værsgo, dommer, du giver rødt kort til min Aubameyang, så kan jeg... Yep, også rødt kort til Torreira. Det bliver dejligt at se det her. Oh, come on, man. Det er så frustrerende. Den dommer kan søge bare... Kom her, lige nu flik. Okay. Han får den ny. Hvad fanden? Han får jo den bold der igen og igen. Kom her, Kante. Lad mig lige ud og flik dig. Du kunne godt være en smule hurtigere der, Walcott. Du har en grund til, hvorfor jeg købte. Du har 89 pace. Og du bliver jo ikke... Oh my god, det her bliver en svær kamp for mig der. Og selvfølgelig et... Hvorfor er det som om altid mine afleveringer er lige præcis nok ikke til mig? Kom, og du spiller lidt... Hallo, er der nogen af mine spillere... Der er mål. Er der nogen af jer, der rigtig skal spille til en holdkammerat? Jeg har Arsenal trøje på. Jeg har ikke... Oh my god, jeg får to røde korten der også. Min eneste spiller, der kan rent faktisk skræde mod den her fået rødt. Så det er en god start. Og min... Ryan Bertrand. Gider du rent, hvis jeg nu den der? Er det hvor meget for langt du når den? Skal jeg være ærlig, hvis jeg var inde og spille, havde bare sagt til den om. Nej, giv dem indkastet. Også der er World Cup. Og den ender jo lidt så kunne lige kunne slå sammen. Ross Barkley. Og vi scorede! Det kan godt være interessant det her. Okay. Hvordan er det skruet med Niemann? Hello, Ryan Bertrand. Okay. EA. Gider ikke, hvad skal det være? Okay, Lindelof. Han får en ny igen. Okay, hvad fanden er pointen ved det at spille? Man kan jo muligt takle det selvfølgelig, Christian Eriksen. Der røg mit eneste håb om at vinde, på grund af den. Det er også min egen skyld, men... Det er også frustrerende at se, hvordan modstander... det er min egen skyld, der. Jeg kan ikke... Der er ikke frisbak der, okay. Okay, ja. Jeg elsker at spille. Wow, han får den jo igen og igen. Her bold, du ved godt du skal... Åh nej, hvor var det ikke en bold? Der har vi der Walcott. Nu stopper du. Bare flæk du sammen. Okay. Sæt dig ned, Kante. Du skal ikke tro, der er noget. Nå, okay, når det er Lucas Pettis, så er der kun gult, okay. Okay, hvorfor skulle det ikke? Der vi går, godt lavet Lucas Perez. Det er dig, Lucas Perez. Og Elisavn. Og det er godt lavet Elisavn. Elisavn, there we go, godt. Lucas Perez, welcome. Okay, 3-2. Jeg tror ikke, jeg kan score igen, men... Okay, sådan kan bare lave obstruction. Okay, jeg overhovedet bare flæk sådan der. Lad os se, hvor mange nedgraderinger bliver det. Okay, det er mit hold er for nu. Jeg beslutter mig for downgrade. Og hvad, jeg skal lige finde downgrade'ne. Her har vi min nye, her min nedgradering af spillere. Og det er, Fosu Mensah. Og Cisse. Så ja, lad os begynde med at sende kamp den her episode. Kamp nummer 2 op.
Oh my god. Hvorfor møder vi sådan nogle stærke hold lige pludselig? Wow. Okay. Okay. Skal jeg lidt ned? Jeg forstår ikke, hvorfor jeg skal være så lav med det her. Come on. Oh my god, virkelig? Okay, og det er så kritisk, det der er. Okay. Er det Patrick? Okay. Det bliver ikke en nem serie, men... Yeah, I skal... Hvorfor møder sådan nogle hold her? Det er det, jeg ikke kan forstå. Det er det, jeg gerne vil vide om. Jeg vil bare tage det... Hvorfor skal jeg møde sådan nogle hold her? Det giver mig lyst til, at jeg ikke skal lave den her... Linde... Nej! Okay, må den... Ved du hvad, dommer? Han tackler mig 3 gange nu! Oh my god, det... Han tacklede mig sgu 3 gange, og der var sådan... Nej, der er ikke noget. Så når jeg tackler ham igen, yep, der er rød kort der. Ved du hvad, den dommer kan søges bare... Hvis jeg var en af de spillere, havde sagt til den dommer, ved du hvad, hvorfor tager du ikke bare en af deres trøje på at spille med dem? Aubameyang, så er den der 1-1. Hente bold. Okay. Phew. Godt lavet, Aubameyang. Det er det, jeg har brug for. Det betyder, at der kommer til at være en offensiv. Oh my god, jeg kan ikke engang opgradere en offensiv spiller. På grund af reglerne. Come on, det er dig. Det er dig, Aubameyang. Ved du hvad, jeg ved at tackle den. Åh, der må jo der. Yes! Okay, vi er med at få en uafgjort. Lad mig se, hvad der er, jeg får ud af det her. Tredje kamp, og undskyld min mic var muted for det der øjeblik der. For guds skyld ikke score nu. Bare presse ham godt. Aubameyang! Yes! Sådan der, så det er en angribopgradering det der. Og med det mener jeg en kant offensiv midtbane, kant offensiv opgradering. Og så CDM er min midtbane og så forsvaret. Og så længe jeg beholder en clean sheet, betyder det, at det er en målmandsopgradering. Gud for det trænger til den føring her. Godt taklet. Walker, yes! Vi fik vores første sejr for den her episode. Okay. Jeg fortæller bagefter, hvad der har fået. Okay, det viser sig, at siden jeg vandt 1-0, det betyder, det er en automatisk opgradering til en af mine spillere, fordi jeg glemte lige at sige. Nu vinder, bliver det jo en automatisk opgradering. Og Aubameyang scorede, så det er en angreb opgradering. Og med det mener jeg offensiv midtbane, central midtbane og så I ved resten. Så det betyder, at til næste episode, jeg kan vælge 2 spillere, jeg skal opgradere. Det bliver ikke det samme. Eller jo, eller muligvis, det kommer man på. Det eneste ting er, Jan Murphy i hans debut. Undskyld, det er Josh Murphy. I hans debut, hold op, han var god. Det var ham, der lavede sidste til Aubameyang, ja. Men han fik 9,0. Han fik over Aubameyang, og det var ham, der scorede. Så. Men Forza Minter kørte også godt. Men jeg bliver nødt til at slippe på en af de to, fordi... Men jeg siger, at det en af dem, jeg offrer med sammen. Altså, det er direkte tilbage til non-rare, og det... bliver Torreira. Ja, jeg ved godt, det er samme spil igen, men Torreira er tilbage på holdet. Torreira er bare en for gode spillere til at være non-rare, til at sige... slippe på. Og Forza Mentor kommer ud... Uheldigvis bliver der Forza Mentor, der kommer ud. Fordi jeg har sådan lidt... Efter den ene kamp fra Josh Murphy, hvis han bliver ved med det der... Han kan meget vel blive en lille superstjerne. Vent, det rigtigt kan jeg jo ikke, fordi Aubameyang scorede jo. Og på grund af, at jeg vandt, men på grund af også, at jeg holdt en clean sheet. Okay, ved du hvad, bare for at vi ser på den her episode for nu. Så vi starter pretty much tilbage forfra. Hvis jeg holder en clean sheet, er det en forsvar målmands opgradering, fordi Aubameyang har ikke lavet nogen taklinger de sidste 3 kampe. Jeg har det som om, at Aubameyang ikke kommer rigtig at takle så meget. Så hvis jeg holder en clean sheet, er det en forsvars opgradering assist. Er det midtbane opgradering og scoring, er det dem her opgradering, som offensiv midtbane,
alt hvad der ikke er dims og mit main, pretty much. Så ja, jeg håber I nød den video, for det jeg gjorde ved siden af like. Subscribe til kanalen, hvis I er her, og husk at ringe din notifikationsklokke.